this wrong. The World Trade Center. A huge explosion. Six apart. Six a shoot. Thank you.
Thank you.
en lille spændende, en gammel single med til jer måske. Det er meget, meget spændende, hvad vi finder på heroppe. Ej, det lyder som når man starter bacon, så er vi helt tilbage i 87. Me.
et nummer, vi har helt specielt med til jer. Fordi I går jo alle sammen og leder efter den store kærlighed.
lille sjove dokumentar. Se, vi skal afsted i år, tror jeg, med nogle drenge og en bold. Og det tænker jeg, I er med på. Er I med på den?
skulle være. Jeg skrev et brev til pigen med det rør.
Derfor vil jeg lage den her lille pause ind, inden det sidste nummer, for der skal under luft. Ellers går det galt. Anders på tuning. Hej nyt. Anders Vandbo! Og her oppe har vi nu os alle sammen. Dejligste menneske, Lasse Vand, Benny Rødvest og Lars Turo! Og så kommer vi til kongepodiet heroppe. Vi har fået med på bas. King of Cool, Jesper Havgaard! Vi bliver med. Så har vi ordentligt købet. Fået fat i The King of Cuba. Ingen andre end Mune Panda Olesa! Og hele vejen fra Los Angeles.
Vi mangler et meget, måske også to lidt nu. Vi mangler i hvert fald et nummer til alle damerne. Damerne har ikke fået deres nummer. Det er meget vigtigt, når vi ikke gider mere lort. Når vi ikke gider mere at høre mere pis. Så den her, den er til jer, piger.
Thank you.